af Louise Brotagen Jensen og Anna Gårdslev, Europa-korrespondent, om et stort bluffnummer. Sådan lyder en af reaktionerne på den nye italienske regering, som blev præsenteret i eftermiddag. På gaden i Italiens hovedstad, Rom, er holdningerne nemlig delte. Efter de seneste ugers kaos er det lykkedes protestpartierne Laga og Femstjernebevægelsen at få deres ministerhold godkendt af den italienske præsident. Men hos Andrina Grazia er tilliden ikke stor til nogen af partilederne. Jeg tror, det er rent bluff. Jeg stoler ikke på hverken Salvini eller Di Maio, siger hun fra vaskeriet i Rom, hvor hun arbejder og henviser til henholdsvis manden i spidsen for det højreorienterede Laga, Matteo Salvini og Femstjernebevægelsens 31-årige leder, Luigi Di Maio. Læs også, efter knap 3 måneders politisk kaos, regering på plads i Italien. Italiens nye arbejds- og velfærdsminister, Luigi Di Maio, til venstre, og indenrigsminister Matteo Salvini blev sammen med resten af det italienske ministerhold indsat i eftermiddag. Foto, Remo Caselli. Copyright Scanpix. Italiens nye premierminister hedder Giuseppe Conte, og allerede i sidste uge blev han bedt om at danne regering, men præsidenten, Sergio Mattarella, afviste at godkende den euroskeptiske Paolo Saone som finansminister. Det fik Giuseppe Conte til at opgive regeringsdannelsen, men i går lykkedes det alligevel at præsentere en ministerliste og et regeringsprogram, som præsidenten ikke havde indvendinger mod. Læs også, Europa-korrespondent om ny italiensk regering, der skulle findes en løsning nu, men selvom den nye regering modtages med skepsis på gaden i Rom, er der stadig forventninger om, at der kan komme noget godt ud af denne noget kaotiske proces. Vi håber, det bliver godt, og at regeringen nu kan fungere. Løfter har der jo været nok af, men vi ser ikke meget til dem, siger Cosi Popa. Italien er eurozonens tredje største økonomi, og Laga og Femstjernebevægelse regeringen, der officielt blev indsat i eftermiddag, vil følge dens program arbejde for blandt andet skattelettelser, borgerløn og udvisningen flere tusinde migranter.